Brøndbys Simon Tibling håber på en plads i den svenske trup og ved godt, at det kræver et stort forår i Brøndby at komme med. Svenske Simon Tibling har spillet en stor sæson for Brøndby, og han vurderede selv for nyligt over for bold.dk, og hans spil i denne sæson er det bedste, han har præsteret i sin karriere. Tibling var tidligere i karrieren en stor profil på det svenske U21-landshold, men har fortsat sin debut på A-landsholdet til gode. Til sommer skal Sverige til VM, men Tibling ved godt, at det trods det højere niveau ser svært ud i forhold til en plads i truppen. Det er en drøm at komme til VM, det er det største, man kan opnå for sit land, men jeg har ikke været med indtil nu, så det er ikke noget, jeg tænker ret meget på, siger Tibling til bold.dk. Det er altid svært at bedømme sine egne chancer, men landstræneren har vurderet, og andre har været bedre indtil nu, og da det jo også er ham, der skal vurdere, om mine præstationer i resten af foråret er gode nok, er det måske ikke så nemt, 23-årige Tibling understreger, og han udelukkende har fokus på sine præstationer for Brøndby, både fordi, at Brøndby gør et spændende forår i møde, og det er via præstationerne for klubben, og han skal spille sig ind i VM-varmen. Hvis jeg skal med til VM, kræver det, og jeg leverer fantastiske præstationer for Brøndby, så al min fokus er her, og så må det andet være en bonus. Det går fantastisk i Brøndby, da vi stadig er med i cupen og ligger fantastisk i ligaen, så der er min fokus. Tidligere i Brøndby har det været sådan, at Brøndby på dette tidspunkt var lidt i ingenmandsland med for langt op til FCK og for langt ned, men nu er der noget på spil i alle kampe. Det giver nogle interessante kampe, som også giver noget til mig og tvinger mig til at præstere. Giver det mig en udtalelse, vil det være rigtig fedt, siger Tibling til bold.dk. Tibling har spillet mere end 50 ungdomslandskampe for Sverige. Mikkel@bold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.